Nu er vi på flyverstation Værløse, og helt fremme ved tårnet. Det er svært at aflåse, så vi kan ikke komme ind i det. Det kunne være så sjovt at filme det. Selvfølgelig været masser af indbrud, som der altid er sådan nogle steder. Man kan se, at indgangen til tårnet er der. Så der er simpelthen bare to låse i serie med hinanden. Bunker sig tilknyttet.